Der ligger det. El Cerro Rico, det rige bjerg. Og ved foden af bjerget, byen Potosí, der er i sin storhedstid for små 400 år siden, var større end Paris og London. Det rige bjerg er hullet som en ost. Utallige minegange er århundreder efter århundreder hakket, boret og dynamitsprængt kryds og tværs op og ned gennem bjerget, der langsomt synker. Det var her, de spanske erobrere hentede tusindvis af tons sølv. Det er fra dette gennemhullede og afskrællede bjerg, at grundstoffet til Europas rigdom og forspring er udvundet. Og her var hundrede af tusinder af Bolivias oprindelige folk omkom som slavearbejdere i de snævre, støvfulde og ildfattige minegange. Der bliver stadig udvundet sølv og tin i det rige bjerg. Og i et af de lokale hoteller er bardisken bygget over to af de vogne til transport af manden, der med muskelkraft skubbes på skinner ud af bjerget. Affaldet fra fire århundreders minedrift har haft voldsomme konsekvenser for miljøet i Potosí og omegn, hvor grundvandet og floder er forurenet. Med støtte fra Danida er bjergene affald med indhold af giftige tungmetaller blevet afskærmet og indkapslet, så forureningen i dag er betydelig. Fra minebyen Potosí i over 4.000 meters højde på El Alto Plano, Bolivias barske højslette, fortsætter udviklingsminister Christian Friis Bachs besøg til noget, der ligner en helt anden verden. El Chaco, det fugtige og varme lavland mod øst ud mod grænsen til Paraguay. Her tilhører en stor del af befolkningen gruppen af oprindelige folk, Guarani, og El Chaco er et af de områder, hvor Danida har støttet oprindelige folks rettigheder. Her og i andre områder af Bolivia har grupper af oprindelige folk fået skøder og dermed rettigheder til egen jord på et areal af over 11 millioner hektar. Gennem det bolivianske undervisningsministerium har Danida også givet støtte til uddannelse, blandt andet her i byen Machirati, hvor udviklingsministeren bliver taget imod af blandt andet en pick-up med et lokalt orkester og fire opsadlede heste. Først og fremmest så vil jeg sige tak til delegationen, der er kommet fra Danmark, for alt det, I har gjort for uddannelse gennem årene. Takket være det danske udviklingssamarbejde, så har vi styrket uddannelserne her i Bolivia. Vi har fået bedre love, vi har fået bedre strukturer. Det har været en proces, der har skabt forandring og fremskridt inden for uddannelse. Faglig og teknisk uddannelse er der stor mangel på i Bolivia. Marcia Mandepora er en af de første fra gruppen af oprindelige folk, Guarani, der har taget en højere uddannelse. Som helt ung havde hun sit eget radioprogram, hvor hun talte for indfødte folks rettigheder. Nu er hun rektor på et af Bolivias tre universiteter for oprindelige folk, hvor en stor del af uddannelsen er inden for tekniske fag. Entonces yo creo que el país necesita formar tener su propio recurso humano. Vores land har brug for at uddanne folk, der forstår vores sociale virkelighed, så de bedre kan være med til at udvikle landet. Niveauet af uddannelse skal blive højere, så de studerende kan bidrage til, at de oprindelige folk får en bedre livskvalitet. Vi har fokus på uddannelse, der styrker produktionen, og der kan der gøres meget. De unge får et mål om at lære mere og udvikle sig inden for at forbedre de produktive sektorer i deres lokalsamfund. Det er det, som vi er i gang med. Det er den store vanskelige opgave, som vi står midt i. Bueno, pues estamos en esa tarea difícil también de enfrentar. Muchísimas gracias. Bueno, muchas gracias, Ivy. Dinamarca acabo de escuchar de que sí se queda en Bolivia y bueno, pues esperemos también que Jeg har lige hørt, at Danmark bliver i Bolivia.
Vi her i El Chaco i det bolivianske lavland står med mange udfordringer. Her er der tørke og mange andre vanskeligheder. Vi tror, at vores universitet kan bidrage til en bedre uddannelse, så vi håber, at Danmark vil være interesseret i de oprindelige folks universiteter her i Bolivia. Jeg synes, noget af det, der virkelig gjorde indtryk på mig i dag, det var også en af de kvinder, som til sidst på vores besøg, mens vi stod midt i blandt et flok kvæg, sagde, mine forældre, de havde ikke noget jord, de fik ikke nogen uddannelse. De kæmpede for, at vi skulle have jord. Det har vi fået, og nu får mine børn en uddannelse. Og det summerer virkelig meget godt de indtryk, vi har fået i dag. Og Danmark har været med til at hjælpe hen ad vejen, både med de indfødte folks rettigheder, nu med uddannelse, og så med at sikre dem, at de med deres kvæg kan få en indtægt, så de også kan komme videre. Og der har Danmark været med til at støtte i det samfund, vi er i dag. Og besøg i skole, det gør altid et stort indtryk, fordi der ser man virkelig fremtiden af de børn, som drømmer om at få en bedre fremtid. Og jeg håber da, at det partnerskab, som vi har haft med Bolivia, det kan føre til meget mere end udviklingsbistand. Det også kan føre handel, det kan give investeringer, det kan øge udveksling af kultur og udveksling af mennesker. Det ser vi allerede, og det håber jeg, at det bliver en del af fremtiden, at vores partnerskab med Bolivia også tager os nye veje og bliver samarbejde på mange nye områder. Jeg er blevet styrket i troen på, at vi skal fortsætte samarbejdet med Bolivia. Der er alle gode muligheder for at gøre en forskel. Der er alle gode muligheder for at arbejde rettighedsbaseret, hjælpe kvinder, hjælpe de oprindelige folk stadigvæk, hjælpe arbejderne i minerne og hjælpe landmændene med at kæmpe for deres rettigheder og få konkrete fremskridt. Der er fattigdom, der er masser af udfordringer i Bolivia, men jeg er blevet styrket i troen på, at vi kan virkelig gøre en forskel her.